Beslutninger kan være uovervejet, de kan være overovervejet. Jeg hælder til, at de skal være velovervejet. Og derfor handler Menneskeskolen i dag om de store overvejelser. Velkommen til dig, der ser med for første gang på et af mine Menneskeskolen-webinarer, og også velkommen til jer, der ser med igen. Det handler jo om lidt af hvert, når jeg en gang om måneden beskæftiger mig med et emne, som jeg ikke normalt faktisk beskæftiger mig så direkte med, men det er simpelthen af ren og skær nysgerrighed for at se, hvad sker der, når jeg kaster min opmærksomhed omkring et eller andet. Indtil videre har det jo handlet om noget så forskelligt som Bruce Lees livsfilosofi, nørder og fantasi, og den her gang så de store overvejelser. Jeg synes, det var lidt passende, når vi nærmede os juletiden og et årsskifte, hvor vi jo tit begynder at skal tage nogle beslutninger. Men i stedet for at lægge så meget fokus på beslutningerne, så tænkte jeg, det gjorde jeg sidste år i et andet sammenhæng, så vil jeg gerne sætte fokus på alt det, der ligger før beslutningerne, fordi det er der jo nogle lange traditioner for, og vi skal nok blive både sådan lidt abstrakte, men også meget konkrete undervejs. Du kan måske høre, at jeg er lidt vinterforkølet, så jeg, nogle gange så skal jeg lige tage lidt og drikke, så kan du også få en pause for ørerne. Men inden jeg kommer for godt i gang, så vil jeg bare lige blive lidt praktisk. For som det så ofte sker, så er det her ikke live. Så inden du så tænker, det er faktisk lige en vigtig point, inden du tænker, så behøver jeg ikke se med nu, fordi hvis det alligevel ikke er live. Jo, for nu har du sat tid af, og det er faktisk også noget af det, der kan være vigtigt for at gøre sig overvejelse. Det er, nu har du sat tid af til at kigge med, og det, den tid er der stadig, selvom det ikke er live. Den her gang har jeg dog gjort det anderledes, som kan gøre det lidt mere live. Nemlig at chatten er åben, så du kan bare kommentere og stille alle de spørgsmål, du vil undervejs. Så gør jeg nemlig det, at jeg kan se på chatloggen bagefter, hvad er der skrevet. Og skulle der være nogle spørgsmål, kommentarer, et eller andet, som jeg har noget at sige til, så laver jeg en opfølgende video og lægger ud, som handler om de ting, som jeg så åbenbart ikke fik sagt, eller nye ting, der opstod undervejs. Så hold dig ikke tilbage med at skrive eller bidrage med noget. Det kan også være, at du har en pointe, som jeg bare gerne vil fortælle videre til dem, der skulle se det på et andet tidspunkt. Så brug det endelig. Inden vi kommer helt ind i emnet, så vil jeg bare lige sådan sige sådan helt overordnet, hvorfor skal vi beskæftige os med det her. Og der kunne jeg egentlig tag lidt fat i Svend Brinkmanns nyeste bog, som kom for ikke så længe siden, der hedder Tænk. Den kan jeg i den grad anbefale, selvom rigtig mange, det sker altid, når man udgiver en bog, der er rigtig mange, der står i kø for at prøve at se, om de kan kritisere den, fordi hvis man kan kritisere selveste Svend Brinkmann, så er man jo rigtig dygtig. Man kunne også bare læse bogen, for det er en kæmpe opfordring til at overveje et mere velovervejet liv, kan man sige. Og der er lige en pointe derfra, jeg lige vil dele med jer, fordi han tager faktisk fat i Sokrates. Nu er han lidt ude af fokus. Hvis jeg nu går om bag ham, så kommer han lidt mere i fokus måske. Men han sidder her og tænker sig om. Og Brinkmann tager nemlig fat i et begreb, som Sokrates, eller faktisk Platon, når han skriver om Sokrates, henviser til, nemlig hans indre daimon, som forkert bliver oversat til dæmon i starten. Men den indre daimon, det er sådan en indre guddommelighed, eller en indre sjæl, kunne man kalde det, som Sokrates ligesom sagde, der fik han nogle ting fra. Så når han stod og var helt væk i noget, så var det, fordi han talte med sin daimon, han tænkte sig om. Og det er lidt interessant, fordi at det også, i forhold til en af Brinkmanns pointer, lægger sig meget op af det græske eudaimonia, som faktisk betyder en form for lykke, kunne vi kalde det. Så basalt set, det som han så igennem bogen taler om, det er, at det at tænke gør os godt. Og det gør det at overveje også. Det er jo klart, at overvejelser er lidt anderledes end bare det at tænke, fordi overvejelser som regel er noget, der leder frem mod en handling. Jeg skal tage en beslutning om noget, jeg skal gøre, og derfor går jeg og overvejer noget.
Og det vil jeg prøve at spille ind i, hvordan kan vi gøre de ting mere velovervejet og gå lidt sådan filosofisk til værks, fordi det er jo noget, der i den grad ligger filosofiens hjerte tæt, det her med at overveje. Så det vil jeg lige komme mere ind i, hvor kunne det ligge henne i sådan en tænkning. Giver jeg nogle tips til, hvordan kan vi udbygge vores overvejelser og åbne for dem. Og så også give dig tre sådan helt konkrete overvejelser, som kunne være, synes jeg, gode at gå og gumle lidt på. Og så er det over. Men prøv lige at lytte her. Eller læs med. Det er under overskriften Kunsten at skabe mening. Hverdagen består ofte af en række rutiner. Vi går på arbejde, kommer hjem og dyrker de fællesskaber, vi er engageret i. I et hvert menneskes liv opstår der før eller senere situationer, som afgørende ændrer livsbanen. Det kan være ydre eller indre skilleveje, hvor vi tvinges til at træffe valg, som ændrer livet fremover. Ofte er vi mest opmærksomme på de ydre, og det kan være at blive gift, skilt, få børn, uddanne sig, økonomiske forandringer, sygdom, flytte til et andet land osv. De indre skilleveje er, når vi ændrer en afgørende på indholdet i de meningsskabende strukturer. Dem vender jeg tilbage til om lidt. Dem overser vi ofte i livets overstimulerede strøm af ydre begivenheder, og hermed mister vi vores livsfilosofiske selvforståelse. Det er i de meningsskabende beslutningspunkter, at det væsentlige i livet sker. Her gør vi op med holdninger, filosofisk eller psykologisk i forhold til os selv, andre mennesker eller verden. Vi revurderer livsfilosofien i større eller mindre grad. Jeg kunne faktisk bare læse videre, fordi det er vanvittigt spændende, men det handler egentlig om, jeg tror også, du kigger med nu, fordi du måske står ved et eller andet skillevej. Du skal tage en eller anden beslutning, og derfor så kan det være godt at grave dybere ned i det, og det vil vi gøre. Jeg skal altså også lige sige, noget af det, der driver mig personligt til det her, det er, at alt, altså det hedder overvejelse, fantasi, nysgerrighed, det tiltaler mig simpelthen så meget, fordi det jo, når vi overvejer noget, så er det jo fordi, vi giver udtryk for, at der er noget, vi faktisk står ved, at vi ikke ved. Ikke? Altså der er noget, som der er plads til lige nu. Og i den her verden af ekstremt mange ting, som vi bliver fodret med, og klare holdninger, og klare viden, og nu er der også lige åbnet en chatbot, vi alle sammen kan få en masse svar ved. Jamen, hvad sker der med evnen til at stille spørgsmål? Ikke? Hvad er i den tilstand af, hvor jeg ikke har besluttet mig? Hvor jeg faktisk, og det er jo det, der er det gode ved overvejelser, fantasi, nysgerrighed, det er, at jeg har mulighed for at lære, jeg har mulighed for at blive klogere. Hvis der er noget, menneskeskole skal gå op i, så er det der for pokker, at vi bliver klogere, undskyld sproget. Så det at være i det, det er jeg meget stor fan af. Det er også det, der driver mig til at skal snakke omkring det her i dag. Ja, det der med de meningsskabende strukturer, det fik mig altså lige til at løbe over og hente metamening. Fordi igen, det er, nu, altså, det er nok den bog, jeg har med flest æseløer i. Fordi det handler basalt set om, at det, du finder mening i, og det, som du kan overveje verden ud fra, det kommer ikke af sig selv. Der er en masse strukturer i dig og rundt omkring dig. Altså så som, hvad er dine kerneværdier? Hvad er din psykologiske identitet? Det kan vi tage en anden dag. Og filosofisk identitet. Og hvilken verden indgår du i? Alle de her ting, der er altså noget, der er med til at skabe, hvad der er mening for dig. Og det er noget af det, han beskæftiger sig ud fra en særlig tilgang med i bogen. Men det er et samsurium af rigtig mange spændende tilgange. Og hvis vi skal prøve at tage i forhold til sådan noget som de store overvejelser, så har en figur, jeg faktisk også lige vil dele med dig her. Og du kan se, den ser sådan her ud, så skal jeg nok lige forklare dig lidt mere. Men man kan se, at det starter sådan set med en normal tilstand. Det er en forholdsvis enkel figur. Og det er jo der, hvor du egentlig lever i, der er overensstemmelse med i din verden og med din livsfilosofi og det, du oplever omkring dig.
Men så vil du også lige pludselig kunne opleve en masse forvirring, fordi at lige pludselig er der sket noget rundt omkring dig, eller inde i dig, der gør, jamen det her, det kan ikke mening i tilværelsen længere. Og det er jo helt frustrerende at opleve. Og så kan du så ramme bunden, som man gør i den her figur. Det er jo sådan en barrierefase, hvor man oplever en masse hindringer og meningsløshed i at sige, det her, det hænger overhovedet ikke sammen mere. Men det, der så kan ske derfra, det er jo, at vi kalder høvelkafasen, som jo betyder sådan, jeg har det, at der går noget op for en. Hvor lige pludselig så begynder sådan, jamen, det giver jo super god mening at beskæftige sig med det her, og man bliver klogere på det. Og så kommer man op til en ny normaltilstand, hvor man basalt set vil have ændret sin livsfilosofi, sin måde at skabe mening på, sin tilgang til verden. Og det er jo også derfor, at de store overvejelser er så spændende, fordi de også ændrer os som menneske i forhold til den her dominoeffekt, der kan ske, når vi begynder at tage de her velovervejede beslutninger. Men der er selvfølgelig også noget, der ligger til hinder for, at vi overhovedet kommer i gang med det. Og lad os lige prøve at kigge lidt på, hvad det så er. For det første er der sådan nogle helt klassiske, filosofiske faldgrupper, når man går i gang med at overveje verden sådan filosofisk set. Og de går sådan gennemgående, så handler de sådan om, at alt kan være sådan relativt eller absolut. Altså det relative, så er det sådan, vi kan alligevel aldrig rigtig vide noget om det her emne, eller alt er relativt, det kommer an på, hvordan man ser det, eller jeg oplever det sådan og sådan, og det vil jo egentlig sige, så har man ikke noget fælles punkt til virkeligheden, det er bare ud fra min oplevelse. Jeg havde jo nu også set sådan noget på sociale medier før, ikke? Noget andet, det kan jo være sådan, at det absolutisme, altså det her med, at jamen, det er videnskabeligt bevist, ikke? At det er jo også sådan tit noget, der står i opslag eller andet. Videnskaben har vist, at jamen, hvilken videnskab, og at det her en videnskab, der overhovedet kan udtale sig om det her emne, som vi rent faktisk snakker om, ikke? Eller bare sådan, ja, jamen det hele hænger alligevel sammen, og sige, der er en eller anden forklaring, men du forklarer ikke, hvordan det egentlig hænger sammen. Så det er sådan nogle helt klassiske filosofiske faldgrupper, der egentlig bare gør, at vi stopper med at undre os og stopper med at overveje tingene, fordi vi allerede har et svar, der gør, at vi ikke behøver at gøre mere. Vi har en afmagt over for overhovedet at overveje tingene. Så drop det der, og så gør klar til de næste hindringer, der kan være sådan rent livsfilosofiske hindringer. Alex Riel, han nævner sådan fire livsfilosofiske hindringer. For det første kan der være sådan en lukket livsfilosofi. Altså, du har, man er som man er, det kan jeg jo ikke lave noget som helst om på. Så er jeg bare lukket sådan helt over for det. Og det er jo klart, sådan er det jo ikke. Der kan man godt, kan man sige, træne sin nysgerrighed og åbne sit blik over for verden, og så sige, det kunne faktisk godt være anderledes, ikke? Et spørgsmål, man også nogle gange kommer til at tænke på, kan stille sig selv i den her forbindelse, det er, hvem har egentlig sagt, det skal være sådan? Så når du har en eller anden standardforklaring på, at du er, som du er, eller verden er, som den er, hvem har sagt det? Hvor kommer de stemmer egentlig fra, der siger det? Nummer to, det er en irrationel livsfilosofi. Det er jo sådan, hvor man kan man sige, der er ikke noget, der kan overbevise en, der er ikke noget sådan, man tager ikke noget videnskabeligt til sig, det er bare ens følelse, sådan føles det bare, at tingene skal hænge sådan sammen, ikke? Og der kan man jo så prøve at tage noget rationalitet ind og prøve at finde en balance mellem fornuft og følelse, og også lidt se på, hvordan omverdenen egentlig reagerer på en. Og hvis det kan være irrationelt, så kan det jo også være overrationelt, at det her med, at man kun tager ting til sig, som kan bevises videnskabeligt. Ellers er det ikke rigtigt. Og der overser man jo lidt, at alt, der kan bevises videnskabeligt, er rigtig specialiseret inden for et eller andet emne, og der er en masse andre ting, som det ikke tager hensyn til. Og det er jo der, vores følelser så kan komme ind. Hvis man er overrationel, så prøver jeg at sige, hvilken balance kunne der være mellem følelse og fornuft, og prøve at mærke efter, og igen også bare så øvelse som at prøve at forestille sig, hvordan tænker andre omkring det her? Kunne andre mennesker have det på en anden måde end mig, uden at de er forkerte? Ikke? Og så kan man tænke, det kan de jo egentlig godt. Så kunne der jo godt være, at der ikke bare kun var rationelle forklaringer på alt. Og endelig så er der sådan den helt ubevidste livsfilosofi. Sådan helt
Det har jeg bare aldrig tænkt over. Det er også helt tilforladeligt, at du agerer stadig ud fra det, der er din livsfilosofi. Men du har aldrig tænkt over det, og så er det jo en perfekt mulighed for at begynde at gøre det. Så hvis du synes, det er svært, så er det jo helt klart ja, fordi der er nogle hindringer, og især når der er pres på, ikke? Så er der hindringer, der gør det svært for os at lave de store overvejelser. Men som du kan se, er det også helt naturligt. Hvis det gælder for andre, så kan det også gælde for dig. Og der er sådan set ikke andet end at gøre, end at komme i gang, kaste os ud i det, og lad os gå hen i de store, tænksomme overvejelser. Hvis du allerede har åbnet for at kaste over nogle af de hindringer, der kan være for en livsfilosofisk udvikling, for at der gerne må være frustration i den fase, det er at gå til en ny normalitetstilstand, så er man jo allerede kommet langt, fordi så ved man, at man kan godt kaste ud i overvejelser, og det vedrører også noget om, hvem man egentlig er. Men jeg vil godt lige prøve at introducere til det, man kunne kalde, ja, en metode kan man vel godt kalde det, men det er i hvert fald en, jeg ynder at bruge rigtig ofte, det er også en, fordi jeg også synes, vi skal bruge det noget mere. Men det er en overvejelsesmetode, jeg kalder at åbne for kasse 3. Baggrunden, jeg skal nok fortælle lidt mere om det, men hvis du dykker lidt mere i det, eller gerne vil dykke mere ned i det, så ligger der lige et link forneden, hvor du kan læse eller høre en lydbog ganske gratis, som jeg har lavet om det. Men det tager egentlig udgangspunkt i, at vi forstår verden meget binært. Sådan fungerer vores sanser, og det gør man egentlig også, uanset hvorhen i verden man er, forstår tingene meget binært. Er det farligt? Er det ikke farligt? Er det sikkert? Er det ikke sikkert? Er det godt? Er det skidt? Er det mod dem eller os? Og så videre. Og det er helt forståeligt. Det er også den måde, vi meget hurtigt tager beslutninger på. Passer det den ene eller den anden kasse? Som om der kun er to. Vi kløver hele tiden verden i to for at prøve at forstå den. Vi forstår lys i forhold til at forstå, hvad mørke er. Ikke? Godt og ondt. Og så hver gang vi skal noget, så skal det puttes i en af de to kasser. Og lad os, for at gøre det lidt mere, og det er så det, man skal bryde med, ikke? Det er nogle problematikker, som du kan læse om i den tekst, jeg lige, der står i linket. Men lad os prøve at tage en overvejelse, som måske ikke en af verdens største overvejelser, men hvis selv den kan have grobund i noget livsfilosofi, noget større, så tænker jeg, så kan større overvejelser endnu højere grad. Men vi kunne tage spørgsmålet. Skal vi sætte julegrød, eller risengrød hedder nok, op til nissen på loftet? Det er, nu er vi en børnefamilie, jeg tænker mange, de snakker omkring det her. Skal man egentlig gøre det? Og så kunne man i første omgang tænke i det, der nok altid er verdens største dilemma, nemlig skal man sige nej, eller skal man sige ja? Ikke? Sådan sidder du måske også en overvejelse. Nu skal jeg gøre det, eller skal jeg ikke gøre det? Er det et nej eller et ja? Og så kunne man også sige, jamen enten så stiller vi jo grød op, eller så stiller vi ikke grød op. Så der er de to kasser. Og det, der er jo sådan en klassisk overvejelsesmulighed, det er jo at lave en såkaldt pro og cons. Hvad tæller for, at vi stiller det op? Jamen, børnene synes, det er hyggeligt. Vi får noget tid sammen, når vi gør det. De kan være en del af et fællesskab af de andre, som også stiller grød op til nissen. Og så videre. Der kan være, så kan de også tilsnige sig noget grød, hvis de skulle have lyst til det. Eller de gør nissen glad, og derfor kommer der ikke ulykker ned over os. Ulemperne kunne jo så være, at vi fodrer rotter og mus, der skulle bo på loftet. Der er nogen, der siger, jeg har rotter på loftet. Det er ikke gået i fælden endnu. Men det kan være, at vi glemmer det deroppe. Det kan være, at det er madspild. Det kan være, at det ikke er god ressourceanvendelse i det hele taget. Og så kan det jo også være, at vi fodrer noget i børnene, som vi ikke selv er klar over, nemlig at der findes mystiske væsener på loftet, og så når de ligger og ikke kan sove, fordi der er spøgelser eller andet, så nej, der findes ikke mystiske væsener, jamen vi har jo lige stillet grød op til dem. Altså så begynder man at pille os helt ved sådan en grundlæggende forståelse af, hvad er fantasi og hvad er virkelighed. Personligt er jeg en meget stor fortaler for fantasi, men jeg er lige så stor fortaler for, at så går vi ind i fantasiens verden, når vi snakker fantasi. Så dilemmaet er, en stor overvejelse er, skal vi stille grød op, eller skal vi ikke stille grød op?
Og så bliver det nemlig tit sådan, at så, det kan man jo gå på Facebook, og så kan man med det samme få folk til at sige, ja, du skal stille op, eller nej, du skal ikke stille op. Og så er det jo ikke særlig velovervejet, fordi det bliver jo bare en kamp, enten på argumenter, eller på hvem der liker mest, eller hvem der råber højest, eller hvad der, som det jo tit er tilfældet også, hvad der kræver mindst af mig. Så ja, ja, så gør vi det, så skal jeg ikke til at tage diskussion, eller nej, det gør vi ikke, for jeg har ikke tid til det, ikke? Men hvis vi skal kaste os ud i store overvejelser, så skal vi altså ikke se os tilfreds med kasse 1 og kasse 2. Så skal vi åbne for kasse 3. Fordi det der med at tænke bare binært, det ser, vi glemmer altid, at vi skiller verden på en måde, som ikke behøvede at være der. For der er noget, der afgør. Kasse 3, det er jo egentlig at sige, at der kunne også være en tredje mulighed. Og bare lige for at spoile det allerede, når der kunne være en tredje mulighed, så kan der måske være 5 andre muligheder. Og så er der lige pludselig meget mere at overveje, ikke? Og hvis du siger, så skal jeg overveje mere. Ja, men det er også det her, det handler om, ikke? Altså, hvis du ikke har overskud til at overveje, så er det nok noget, der skal overvejes, ikke? Det vender vi tilbage til med nogle konkrete overvejelser. Men det vil egentlig sige, hvis vi skal prøve at sige, nu har vi skældt verden op. Du kan også se litteraturreferencer til det her i den der tekst, jeg har henvist til. Så er der noget, der afgør, om noget skal i den ene eller den anden. Og det er jo det første spørgsmål, som kan være interessant i. Hvad afgør, ikke bare, altså det er nu det ikke bare, hvad fordelen er ved et ja, og fordelen er ved et nej, men hvad afgør egentlig, om noget er det ene eller det andet? At gå ind på en fantasiverden eller stille grød op. Hvad afgør egentlig, om noget skal der, eller noget skal det andet sted, ikke? Så det kunne for eksempel være, altså nu er det sådan lidt et fiktivt eksempel, jeg har kastet mig over her, ikke? Men det kan være afgørende for, om jeg vil have en god relation til mit barn, for eksempel, ikke? Og barnet vil jo gerne have en god relation til mig. Og er det så at gøre, hvad barnet siger? Er det at skabe en god relation til barnet? Jamen, så skal det jo over i den ene kasse. Så går vi op med det grød. Men er det at have en god relation til et barn, er det at tænke mere langsigtet og snakke med dem mere generelt om fantasi og virkelighed? Kan I se nu, at det begynder at gå ned i selve min overvejelse over, hvad jeg egentlig vil med mit barn, hvad jeg vil være som forældre, hvem er jeg i det hele taget her, ikke? Og det er jo det, som den tredje kasse kan. Det er først og fremmest bryde skillet mellem, der kun er et og to kasser, fordi det kunne også være, at jeg havde en anden tanke om, hvad det egentlig er, jeg gerne vil være i forhold til mit barn, og så sige, jamen, det er faktisk ikke det der med at stille grøden op, eller ikke gøre, der er den store overvejelse. Det er mere, hvad ønsker jeg at bruge min tid sammen med mit barn på, ikke? Og kunne der så være nogle andre muligheder, jeg kan lave noget konstruktivt med mit barn, så det lige pludselig gør, at jeg begynder at se mere generelt på tingene og overveje det her. I stedet for bare at sige det spørgsmål om grød eller ikke grød, så handler det om kvalitetstid, for eksempel, ikke? Og kunne der være andre måder at få kvalitetstid på, end at stille grød op? Eller kunne jeg netop gøre grøden til en kvalitetstid? Så er der lige pludselig flere muligheder, fordi så kan man sige, jamen, vi kan stille grød op til nissen, men vi kan også stille det udenfor, eller vi kan lave en detektivjagt og gå op og se, om det er nisser derop. Vi kan lave en fælde, nissevenlig fælde. Vi kan gå på biblioteket og se, om hvad bøgerne siger om nisser. Vi kan gå ud og spørge nogen på gaden. Jeg håber, du kan se her. Kasse 3, det at vi stiller spørgsmål til, skal det på den ene eller den anden side, hvad afgør det? Det åbner lige pludselig for nogle nye muligheder, ikke? Og så kan man igen tænke, nu bliver det meget mere komplekst. Nej, fordi du er i gang med overvejelsen, ikke? Du er i gang med at finde ud af, hvem er jeg egentlig her? Er den eneste måde at gøre det her på, er det at stille grød op eller ikke gøre? Der kunne være mange andre muligheder, ikke? Skal jeg melde mig til det der, eller skal jeg ikke melde mig til det der? Og så kan man sige, jamen jeg vil godt være et godt menneske og melde mig til det der, men jeg vil også godt være et godt menneske og passe på mig selv i forhold til det der. Jamen, er den eneste måde at være god menneske på og være del af det ene eller andet? Kunne jeg gøre noget andet i forhold til de årsager, jeg skal melde mig til? Eller andet, ikke? Er der andet, der kan gøres end bare de to kasser? Så for mig at se, så jeg håber, du kan se bare her, ved at ikke lave et dilemma, men et trilemma, der ligesom åbner for mange flere muligheder, det forbinder dig meget mere med, jamen hvem er jeg egentlig, ikke? Og de der svar, der kommer frem i det der, hvem er jeg egentlig, det bliver jo lige pludselig der, jamen det er jo egentlig det der, der er vigtigt for mig. Det er jo egentlig
det der jeg vil, og det skal ikke knytte an på, om det bare skal være den ene eller den anden mulighed. Der er altid flere muligheder. Det er bare, når vi står og kløver verden, så kan vi ikke se, det er umuligt at se det skel, hvad det er, der skiller det. Det er umuligt for selve kløveren at se, ikke? Men når man lige træder skridtet tilbage, så kan man se, jamen det var jo bare en måde at dele det op på. Så sørg først og fremmest bare for at finde den tredje mulighed, fordi den tredje mulighed bryder med illusionen om, der kun skulle være to. Og så er det lige pludselig, du skal til at dykke ind og se, hvad er egentlig vigtigt for dig, og hvem er du her, ikke? Og blive forbundet med det, og så igen også meget gerne fortalt med nogle andre omkring det her, fordi andre input kan lige pludselig styre dig i en retning af, jamen det er også det, der er med til at skabe mening for mig, ikke? Så du får et mere helt billede af, hvem du er, fordi det der jo egentlig er tanken, når du så skal tage en beslutning, i stedet for, at det er den nemme eller den hurtige beslutning, eller den, der giver likes, eller fordi du ikke har mere tid til det, så bliver det en beslutning, der stemmer overens med, hvem du egentlig er som menneske. Og det kan selv den mindste anledning, den vil kunne spore os til, hvem du egentlig er. Så du får både taget en beslutning, der stemmer overens med, hvem du er, men imens finder du også ud af, hvem du egentlig er. Og for mig at se, der er det en velovervejet beslutning. Du kunne også prøve at blive lidt konkret i forhold til nogle bestemte beslutninger. For det kunne godt være, at du sidder og tænker, jamen jeg følger bare med, fordi det er interessant, så noget med overvejelser. Men jeg går egentlig ikke i nogen overvejelser. Men jeg vil da gerne give dig tre, du kunne tage med dig på dit videre færd. Og det er ikke fordi, at der kommer en ferie, så skal man tænke lige der. Overvejelser kan man jo godt gå og gumle på. Jeg elsker de overvejelser, der tager lang tid, og som ikke kræver en bestemt beslutningsanledning, men netop bare en del af at finde ud af, hvem er jeg egentlig, og hvordan lever jeg egentlig mit liv? Den første overvejelse, jeg synes, som jeg selv går med, som jeg også vil anbefale dig at gå med, det er, giver jeg min opmærksomhed den værdi, den egentlig fortjener? Vi bliver pumpet løs med ting, vi skal forholde os til hele tiden. Der er nogen, der virkelig gør alt, hvad de kan, for at finde ud af, hvordan de griber vores opmærksomhed. Og det er fordi, de ved, at den er ekstremt værdifuld, også i kroner og øre. Men er vi selv klar over, hvilken værdi den egentlig har, hvor vigtigt det egentlig er, hvilke input vi egentlig får, for det er ud fra de input, der skal blandes med, hvem vi er, at vi finder ud af, hvad vi også kan gøre fremover, vi kan forestille os mulige scenarier. Men er det nogen, der sidder et eller andet sted, for eksempel i Silicon Valley, der skal bestemme, hvad vores opmærksomhed skal bruges til. Så giv vores opmærksomhed den værdi, den fortjener. Hvad betyder det egentlig? Hvad betyder det for dig? Hvordan kan du bruge den som en rigtig værdifuld ressource i dit liv? Og få input, som handler om de input, du gerne vil have aktivt. Den næste store overvejelse kunne være... Den næste store overvejelse kunne være, sætter du dig selv i stand til at træffe gode beslutninger? Og hvad mener jeg egentlig med det? Jamen, altså, når vi skal tage beslutninger, så skal det gerne gøres ud fra et ressourcefuldt sted. Og når vi halser gennem tilværelsen, så bliver de beslutninger ikke specielt gode, og det gør de ikke, fordi vi ikke har sat os i stand til at gøre det. Vi har ikke givet den bestyrelse, der sidder op i hovedet, særlig gode vilkår at arbejde med. Gode vilkår at arbejde med, det er god natsøvn. Det er at være forbundet med naturen omkring os. Det er at have god kontakt til andre mennesker. Og mange kost og motion, der er rigtig mange ting, ikke? Men... jeg kan nogle gange blive overrasket over, har også været det over mig selv, at hvis jeg ikke sørger for at dyrke motion og sove godt og have god dialog med andre mennesker, at jeg så skulle forvente, at jeg tager nogle gode beslutninger. Så hvordan sætter jeg mig selv i stand til at tage gode beslutninger? Er det noget, du overhovedet gerne vil? Og hvilke valg vil du så skulle tage i forhold til det her? Hvilke fravalg vil du eventuelt også skulle tage? Og er du klar til det?
Det synes jeg er en rigtig spændende beslutning. Og den sidste, som er altid har været en af mine store overvejelser, og også det, der helt startede med, at jeg for 13 år siden skrev min første bog, og begyndte at snakke for andre mennesker. Og det er den store overvejelse, giver jeg godt? Og når jeg sætter de ord sammen og giver godt, så er det jo nogle forholdsvis enkle ord, men de handler om rigtig mange ting. Fordi det at give, det er godt at give, så længe man gør det godt. Man kan for eksempel også give for meget. Så man, og det hedder ikke at give længere, det hedder at ofre sig. Så hvordan sørger jeg for at give noget til verden, som den har godt af, på en måde, så jeg også selv har godt af det? Det ligger hele tiden hos mig, i min verden. Og den vil jeg da anbefale at tage dig med, fordi det, jeg er jo tit ude i organisationer, hvor folk er udbrændte, de vil gerne gøre det godt, men derfor behøver de ikke at give godt, så kommer de til at give for lidt eller at give for meget, og ikke finder den tredje mulighed, der er for at give på en måde, som er velovervejet, så tag ind i den med, den er rigtig god. Og inden vi lige slutter af, så har jeg lige en sidste bemærkning. Og den sidste bemærkning handler egentlig om det, jeg sagde helt fra starten, som jeg ikke har brugt så meget tid på. Altså, jeg siger det her med, at vi kan være uovervejet, det kan være velovervejet, men det kan også være overovervejet. De store overvejelser har jeg det altså bedst med at tygge lidt drøv på. Det er klart, der kan være en deadline for nogle beslutninger, og det må så være en anden ting. Men husk nu, vi skal også tage beslutningerne, ikke? Vi kan jo gå i, altså alle de store overvejelser kan jo vare hele livet igennem, ikke? Og det skal vi også passe på med, især når der er beslutningsanledninger. Ikke? Vi kan blive ved med det ene og det andet, og nogle gange så er det jo først efter beslutningen er taget, man finder ud af, hvad var så de konsekvenser, man ikke kunne gennemskue. Ikke? Så der er det altså også vigtigt at så sige, okay, føler jeg, mærker jeg, tænker jeg, at den her beslutning stemmer overens med, hvem jeg er, så synes jeg, det er utrolig velovervejet. Så kunne man overveje mere, ja, men man kunne også tage beslutningen og se om konsekvenserne, om verden, om livet så udspiller sig, som det gjorde. Og der vil jeg som altid anbefale lige at række ud. For noget af det, der giver os mod til, det er altid, at når vi ikke er alene omkring noget, det at involvere andre i dine overvejelser, det gør også, at de har mulighed for at bekræfte i, at det er spændende, relevante og forståelige overvejelser og dilemmaer at stå i, og måske har de også et input til det, og måske kan de også have din ryg, når du står og skal mærke konsekvenserne af dine store overvejelser. Så se indad, se udad, og se fremad, se tilbage. Der er mange muligheder for at se, og også for at tage synet til sig i forhold til det, man oplever, i forhold til de mennesker, der er omkring en. Jeg håber, at du kan se fremad mod et 2023, der kan hjælpe dig med at gøre de store overvejelser på en måde, så de også er velovervejet for dig. Jeg håber, jeg har spillet ind i det.